sagtens tage Highlander. Han fik bare en virkelig, virkelig spøjs session med mig op ad trappen op. Min fucking bedste har været ude af hore. Hun er 67. Oh. Hey, look at this! Whee! Kommer op ad trappen her, tror jeg. Ja, det gør de. En for benet. Fuck, jeg blev bare stående ud. Oh my god, nice! Fuck, han fik det at vide, man. Holy shit. Nu er de jo så en på A, jeg kunne se dem. Min hammer røg igennem ham. What the fuck?